Det her stykke tilbehør, det kalder vi grademodhold. Af den simple grund, at det kan man jo indstille graderne på. Så der er også vippestop her på den her. De kan også indstilles. Stilles fast med vippeklodsen. Nu kan vi godt prøve at lige klippe. Hvad skal det vi tage? 20 grader. Der. Og så holder vi bare den her imod. Den der. Og så er den klippet 20 grader jo.